Skovens økosystem af Christian, Victor og Mads. Bare i Danmark findes der utrolig mange forskellige økosystemer. Også fordi der kan opstå nye økosystemer, der hvor mennesker griber ind i naturen. Vi har valgt at fokusere på økosystemet i skoven. Dyrelivet i skoven er meget komplekst, og der findes omkring 21.000 arter af dyr og insekter i Danmark. Heraf lever lidt omkring halvdelen i skoven. Når økosystemet er i balance, vil de forskellige arter af planter og dyr kunne leve, optage føde og næring, samt være i stand til at reproducere sig selv. Det kan være svært at forestille sig, at al den her natur på en eller anden måde hænger sammen, men det gør den. Selvom skoven på afstand ser ud som om den er domineret af træer, er der langt mere sollys end det som rammer træerne. Det lys, der når skovbunden, kombineret med næringsstoffer og vand, får det nye liv til at spire. De spirende planter bliver spist af skovens planteædere, for eksempel haren, som derefter bliver spist af skovens rovdyr. Det kunne være ræv. Både haren og ræven udstråler varmeenergi, som de har fået fra solen. Når ræven dør, det kan være alderdom, sygdom eller sult, gennemgår den døde krop en nedbrydning af svampe og bakterier. De svampe og bakterier er med til at skabe uorganiske stoffer, som planterne igen bruger til at gro. På den måde er en evig cirkel skabt.